Så, ja, men goddag og hjertelig velkommen til denne her netseance, hvor vi skal følge op på vores kursus om rehabiliteringsteam og rehabiliteringsplaner og alt, hvad der ligger det der i. Rigtig hjertelig velkommen. Det er dejligt, at jeg se jer kan jeg ikke, men det er dejligt at vide, at I er derude, og jeg synes, det er skønt, at I får kaffe. Jeg får ikke nogen kaffe, før jeg har leveret arbejdet, så sådan er det. Lad os komme i gang. Ja, skal vi lige se her, hvordan det er, jeg skal gøre her. Nej, nu er det her. Sådan. Jeg har samlet lidt op på det her og prøvet at tænke os tilbage til vores kursus inden sommerferien. Og så har jeg fået et enkelt spørgsmål. Det synes jeg, at vi lægger ud med. Jeg, som Elvira har skrevet, lægger ud med lige at forklare noget om det, jeg sådan har valgt ud. Og så skal I endelig sige til. I kan stille spørgsmål undervejs. Og I kan stille spørgsmål efterfølgende. Det er fuldstændig op til jer. Ja, det spørgsmål, jeg har fået, kan I se på denne her slide med det lille total nede i højre hjørne. Der er en, der har beriget sit liv, og det kan man jo kun anbefale, med at læse i bekendtgørelse 1557 omkring rehabiliteringsteams og rehabiliteringsplaner. Og det spørgsmålet går på, det er egentlig, hvad i himlens navn er forskellen på paragraf 2 og paragraf 3 i bekendtgørelsen, og hvordan kan det være, at det nærmest virker som om, at de sager, som er de mindst omfattende, nemlig sygedagpenge kategori 3-sagerne, altså dem, hvor der er hvor folk er på sygedagpenge, men hvor man vurderer, at der er et behov for et tværfaglig indsats, og så dem, der er uarbejdsdygtige og ikke kan få forlænget sygedagpenge, sådan at de skal i jobafklaringsforløb. Hvordan kan det være, der står mest om dem i de her bestemmelser, nemlig i paragraf 3 stykke 4. Og så tænkte jeg, at det måske var en god idé, at vi lige løber de to bestemmelser igennem, fordi jeg kan på en vis måde godt forstå det her med, at det kan være lidt, skriver de ikke det samme flere gange, ligesom de gjorde i bekendtgørelsen til arbejdsevnemetoden. Så det starter vi med, og bagefter har jeg valgt et par afgørelser ud, jeg synes, det kunne være interessant, at vi kigger på. Men så håber jeg at få nogle kommentarer fra jer. Ja. Nå, vi starter med paragraf 2 stykke 1, som beskriver, som sådan er en beskrivelse, paragraf 2 er sådan en slags beskrivelse af rehabiliteringsplanen, hvad det er for en størrelse. Og der har de så i stykke 1, hvor de fastslår, hvad I jo ved, at der findes en forberedende del og en indsatsdel, og det er sådan set det her krav om, at der skal ligge, altså at rehabiliteringsplanen er obligatorisk i alle sager, som skal forelægges for rehabiliteringsteamet, det er jo snart mange, at der skal være sådan en rehabiliteringsplanens forberedende del. Det er jo absurd lange navne, de har. Og så kan vi se nederst her på planche 3, at det så også gælder revalideringssagerne, uanset om de ikke skal forelægges for rehabiliteringsteamet. Så det er sådan set det, de bruger stykke 1 på at fortælle. Det hele den her lange opremsning af, hvad det er, alle de her sagstyper, som skal behandles for rehabiliteringsteamet. Nede i stykke 2, så fastslår de det, som man tænker vel, ja, vi er nødt til at skrive det. Ja, det er det nok. Nemlig, at rehabiliteringsplanen forberedende del skal udarbejdes i samarbejde med borgeren og med udgangspunkt i borgerens beskæftigelses- og uddannelsesmål og samlede ressourcer og situationen, den samlede situation. Det er sådan set, man kan sige, kunne man ikke bare sætte sig ned og skrive en rehabiliteringsplans forberedende del? Nej, det kan man sørge ikke, fordi det er bindende efter stykke 2, at den skal udarbejdes i samarbejde med borgerne. Der tænker man jo især på de første sider der med de her spørgsmål til borgeren, så forestiller jeg mig egentlig, at sagsbehandleren, eller hvem der bemyndiges til det, laver bilagene, og så skal borgeren jo som minimum partshøres over det. Og hvis man bruger den der med at partshøre over hele rehabiliteringsplanens forberedende del, skal man jo selvfølgelig lige huske, at man får taget stilling til eventuelle indvendinger fra borgeren, hvis ikke man skriver dem direkte ind i rehabiliteringsplanens forberedende del. Nå,
Det var stykke 2. Stykke 3 angiver så, hvad det er for sagstyper, man skal bruge det her i. Og der kan jeg selvfølgelig godt se, jeg skal lige se her, nu er jeg lige ved at miste tråden, det er jo ikke så godt. Hvad det er, man bruger den til. I stykke 1, der stod det, hvornår man skal lave den, og i stykke 3, der står, hvad er det så, den bliver brugt til. Og det, de skriver her, det er jo, at beskrivelsen og dokumentationen i den forberedende del skal indgå i grundlaget for, og så kommer det så indstilling, altså de kunne lige så godt have skrevet i alle indstillinger for rehabiliteringsteamet og 2 i sagerne om revalidering. Det, der er det finurlige ved det her, fordi der ligger faktisk mere i det, end man sådan måske lige skulle tro, når man ser på bestemmelsen. Fordi en afgørelse, hvis vi nu lige arbejder os bagvendt, og så siger, vi har en afgørelse om tilkendelse af et ressourceforløb. Lad os vælge det, så er vi politisk korrekte. Her har vi en afgørelse om en rehabiliteringsplans forberedende del. Når man går op over den, så er der jo der ligger jo et skøn bag afgørelsen. Og skønnet bag afgørelsen, her tænker jeg på begrundelsen, det hviler på rehabiliteringsteamets indstilling, og eventuelt, at man ikke vil, osv. Hvis man nu ikke vil godtage indstillingen i jobcentret, men lad det hvile. Vi siger for nemheds skyld, at denne her indstilling danner grundlag for afgørelsen uden ændringer. Det vil sige begrundelse, afgørelse med skøn, som hviler på rehabiliteringsteamets indstilling, som hviler på rehabiliteringsplanens forberedende del. Og det vil faktisk sige, at der er ingen informationer, som ikke fremgår af rehabiliteringsplanens forberedende del. Det være så skrevet direkte ind, eller som de helbredsmæssige oplysninger, og det er kun de helbredsmæssige oplysninger, som kan vedlægges som bilag, men skal være ført op i bilag med ABCD, hvor meget det nu er, det hedder, de helbredsmæssige oplysninger. Så det er det, de egentlig skriver i stykke 3. Og nede i stykke 3 nummer 2, at rehabiliteringsplanens forberedende del skal danne grundlag for afgørelsen om, hvorvidt borgeren skal tilbydes revalidering. Så ved vi jo fra Ankestyrelsens, jeg havde nær sagt kærlige praksis, at den også skal bruges ved stillingtagen til ophør og ændring. Altså selvfølgelig ikke, hvis man opfylder en revalideringsplan, eller en uddannelse, så har man taget uddannelsen, og så er det det, så skal der jo ikke ske mere med rehabiliteringsplan. Men hvis nu revalideringsforløbet er brudt, sygdom eksempelvis, og den ikke duer længere planen, eller man skal tage stilling til forlængelse, så skal man altså lige huske det der med rehabiliteringsplanen. Og det vil sige, så skal den egentlig ajourføres, selvom den slet ikke egner sig til det. Sådan er der så meget. Så har vi det var stykke 1. Det var paragraf 2, som tager stilling til det her. Det er sådan det helt grundlæggende. Så har vi stykke 3, som handler mere specifikt om, hvad er det rehabiliteringsplanen så skal indeholde. Og der har vi jeg har forbedret den med nu, eller forværret den også til jer, og vurdere stykke 1 med nogle små parenteser. Det er fordi, jeg kan nogle gange godt lige glemme, hvad det er, de der paragrafhenvisninger betyder. Så har vi paragraf 3 stykke 1, at der skal udarbejdes sammen med borgeren, de banker det ind med syvtommersøm her, skal den rehabiliteringsplans forberedende del udarbejdes. Og det tager stilling til i stykke 1, det er jo så, hvad er det for oplysninger, der mere konkret skal indarbejdes i planen. Og det er med udgangspunkt i de oplysninger, som foreligger. Og det kan selvfølgelig godt være, at man finder ud af, at man må indhente nogle nye, så skal man se at få det gjort. Og så med udgangspunkt i oplysningerne selvfølgelig fra borgeren, og som der står nede i linje 3, med udgangspunkt i borgerens egen vurdering af den samlede situation. Det er det her med borgerens egne oplysninger, som man skal huske at få trukket ind
Jeg ser nemlig nogle gange nogle planer, hvor man tænker, hold nu op, der står 1,5 linje om, det ved han ikke, eller det et eller andet. Det er altså rigtig, rigtig vigtigt, fordi man skal jo forestille sig, at man tænker det sådan, at rehabiliteringsplanen altså jo i virkeligheden også har det her udviklende sigte for borgeren. Så står der noget om, at når det næste punktum, den forberedende del, skal udarbejdes, så sagen er fuldt oplyst. Og det var det, jeg sagde før, da jeg prøvede på at arbejde mig baglæns ind fra afgørelsen til, eller fra begrundelsen, afgørelsen med begrundelse osv. op igennem rehabiliteringsteamets indstilling, at således at borgerens sag er fuldt ud oplyst inden teamets behandling. Det er rigtig vigtigt. Der må ikke ligge alt muligt andet, men afgørelsesgrundlaget skal så til gengæld være fyldestgørende. Og jeg tænker, at det her nok lige kan være på det punkt, hvis man arbejder med det her, kan være en god idé lige at kaste et blik på den bekendtgørelse, der handler, og udmærket vejledning, der handler om samarbejdet med, regionen og med, sundhedskoordinatoren. Fordi der er jo meget godt beskrevet det her med, hvordan finder man ud af, om der skal indhentes yderligere oplysning, og det strengt taget er jobcentret, der afgør, om det skal ske. Den er rigtig god, den bekendtgørelse. Nå. Så står der så, den forberedende del skal dog jævnføre stykke 12. Det her, jeg har skrevet de der små parenteser ind. Jeg håber, I kan se dem. Paragraf 12, det er de sager, hvor der altså skal være en anden måde. Man skal stadig arbejde i rammen med rehabiliteringsplanens forberedende del, men der er ikke tale om, at der skal oplyses lige så tungt nødvendigvis, eller lige så omfattende, som der skal efter den almindelige rehabiliteringsplans regler. 12, det er de sager, hvor det er åbenlyst, at arbejdsevnen ikke kan forbedres, hvor rehabiliteringsplanen skal skal udarbejdes i det omfang, det er nødvendigt for, at rehabiliteringsteamet ligesom kan forstå og komme med en kvalificeret indstilling i sagen, og hvor man vil være til sin tid i stand til at træffe afgørelsen på det her grundlag. Så det er jo meget godt pejlemærker her at sige, at vi spejler oplysningen i paragraf 12-sagerne i, hvad mener vi er nødvendigt for, at man kan tage stilling til dem. Og i paragraf 12-sager indhentes LA 265 ikke. 13 stykke 1, det er førtidspension på det foreliggende grundlag. Det er jo en ren klassiker. Der indhenter man heller ikke LA 265, og man oplyser sagen på de oplysninger, man har, og de oplysninger, man ved eksisterer. Det vil sige, hvis der ligger en eller anden enormt lækker speciallægeerklæring inde i Arbejdsskadestyrelsen, så skal den jo rekvireres og indarbejdes. Og så 15 stykke 1, som nævnes af nogle lidt andre årsager. Det er fordi paragraf 15 stykke 1 handler om løntilskud til selvstændig virksomhed. Det var det, vi i gamle dage kaldte løntilskud, flexjob til selvstændige. Og der er jo simpelthen i paragraf 15 listet op, hvad det er for oplysninger, man skal have. Det er nogle lidt andre end dem, der kommer nedenunder lige om lidt her i paragraf 3 stykke 1. Der skal man læse i paragraf 15 for at se det, og der indhenter man altså LA 265. Det er absolut nødvendigt. Nå. Så kommer alt det der, jeg ikke har tænkt mig at gøre så meget ud af, fordi det er jo simpelthen de dele, de forskellige områder, der er relevante for at oplyse sagen. Så det er jo sådan mere konkret til selve indholdet af rehabiliteringsplanen. Det kan man jo se på skabelonen. Så har vi så stykke 2. Og derudover alt det andet, så bevæger vi os egentlig fra de indledende punkter og længere om, altså der hvor man skal beskrive indsatserne. Det er jo så ikke så meget konversationen med borgeren, den første del af det i hvert fald, eller første punktum, som det er de oplysninger, der indhentes. Og det er de her bilag, der handler om hidtidig beskæftigelsesindsats og eventuel indsats efter serviceloven. For man kan få træffe en helhedsvurdering om borgeren, eller lave en helhedsvurdering om borgeren. Og det vil jo være sagsbehandleren, der piller dem ud og fortæller om dem, og jeg lige vil sige, beskriver dem.
Og der er det altså virkelig, virkelig vigtigt at huske, der skal jo ikke stå mindre om det i en rehabiliteringsplan forberedende del, end der skulle i en ressourceprofil. Ja, selvom der ikke er plads. Men det skal der. Det er rigtig vigtigt. Og så kommer den her, som er min yndlingssætning. Kommunen og borgerens erfaringer med de enkelte indsatser skal fremgå af oplysningerne. Herunder, her kommer det, kommunens og borgerens opfattelse af årsagen til, at den hidtidige indsats ikke har kunne bringe borgeren i arbejde eller uddannelse. Og så skriver jeg til tankestreg, ops, det er en vurdering. Og det er rigtig vigtigt at huske, at selvom der nede i stykke 3 står, at en forberedende del alligevel skal være beskrivende og dokumenterende, og uden vurdering, så er det jo super vigtigt, at man er opmærksom på, at den man ikke må vurdere over, er den fremtidige indsats, fordi det skal rehabiliteringsteamet jo i første omgang. Men det, der står i stykke 2 er, at der skal faktisk være lavet vurdering af, hvorfor alt det her, vi har prøvet 17 virksomhedspraktikken og 19 løntilskud og 32, paragraf 32, fordi jeg har en tilbøjelighed til at overdrive. Hvorfor er det ikke blevet til noget? Det er jo en super vigtig oplysning for rehabiliteringsteamet at få. Hvorfor er det ikke lykkedes? Hvad mener I er den faglige årsag til, at det ikke lykkes? Jamen, borgeren har en IQ på minus 12. Eller er lam fra hovedet og ned efter, og har altid været beskæftiget med, fra skuldrene ned, og har altid været beskæftiget med manuelt arbejde. Det er simpelthen ikke muligt med de her skånehensyn, eller dårlige eksempler formentlig, hvad det nu er. Men når man så kommer ned i stykke 3, så er det, man siger, vi har forklaret det, der ligger bagud. Fordi det er vigtig oplysning for teamet, at de ikke sidder der og digter, men hvad der skal ske fremover. Fingrene væk, det må man ikke vurdere på. Det er altså rigtig, rigtig vigtigt, for ellers går der guld tabt. Ja, det vil vi ikke have. Vi vil ikke have, at guldet bliver tabt. Så kommer det her stykke 4, som har givet anledning til spørgsmålet sådan set. Det skal fremgå af den forberedende del, hvorvidt der er tale om en sag, som teamet skal behandles for. Og her skal man lægge mærke til den måde, det er stillet op på. Om det er en sag, der skal behandles i rehabiliteringsteamet med henblik på en vurdering af. Og så kommer det, jeg plejer at kalde klassiksagerne, altså dem, vi fik med førtidspensionsreformen. Om der er tale om ressourceforløb, fleksjob eller førtidspension. Bum. Man må ikke skrive, om det skal være det ene eller det andet, fordi det har vi lige læst i stykke 3. Men det er sådan en klassisk sag der. Eller er der tale om en jobafklarings, en JAF-sag. Uarbejdsdygtig, ingen forlængelsesmuligheder, JAF. Så skal de vide det. Og det skal de vide, fordi hvis det er første gang, de ser en JAF-sag, så må det der rehabiliteringsteam overhovedet ikke tage stilling til, om der er behov for ressourceforløb, fleksjob og hvad ved jeg. Alle de der klassiksager. Det må de ikke have nogen mening om. Det må de godt, men de må ikke skrive det ned i sagen. De må ikke bruge det i deres vurdering. De skal alene tage stilling til, at der er et forsørgelsesgrundlag i form af en ressourceforløbsydelse og den obligatoriske indsats af et jobafklaringsforløb. Derfor skal de også vide, om det er første gang, de ser sagen. For hvis der har været et jobafklaringsforløb, det har ikke virket, havde jeg nær sagt, borgeren er der stadig, så har rehabiliteringsteamet ret til at se på det hele. Er det en klassisk sag, ressourceforløb, fleksjob, førtidspension? Er det mere jobafklaringsforløb, eller er det noget helt andet? Tænker de, stik ham en virksomhedspraktik, et hjælpemiddel, hvad vil jeg, vedkommende kan egentlig klare sig uden yderligere indsats. Derfor skal de vide det, og det er derfor, der står, vedrører det første jobafklaringsforløb. Og derfor alene forelægges rehabiliteringsteamet til en vurdering af, hvilken indsats, der skal indgå i jobafklaringsforløbet. Så vil jeg lige hoppe tilbage til at sige, det var altså det, jeg lige har snakket om her. Det er det der komma nede i 3. linje, om der er tale om en sag om jobafklaringsforløb. Første sag, eller anden sag, eller hvad det nu er. Eller
om der er en sygedagpengesag, der er visiteret til kategori 3 efter paragraf 12 i lov om sygedagpenge. Det vil sige, det er de her ganske almindelige sygedagpengesager, hvor man vurderer, at der er behov for en tværfaglig indsats. Ja, det håber jeg håber, det giver mening. Eller også så må I råbe op, eller hvad det hedder. Skrive. Yes. Så har jeg lige valgt at pille et par afgørelser ud. De er jo lige kommet i juli måned, eller var det i august, det ved jeg ikke. En stribe møghamrende interessante afgørelser. Og der har jeg pillet lige et par stykker ud, som tangerer det her, eller kunne være relevante for det her emne, vi ligesom snakker om i dag. Eller beskæftiger os med det. Og den ene, det er den her 2714, nummer 4. Det er faktisk et spørgsmål, jeg ret tit får. Hvornår kan man bruge 2714, altså forlænge med henblik på, at sagen skal forelægges for rehabiliteringsteamet som en klassisk sag. Med henblik på, at teamet hurtigst muligt skal tage stilling til, om borgeren skal have ressourceforløb, fleksjob eller førtidspension. Og der skriver de lige så fornemt der, at forlængelsen forudsætter, at der er konstateret et behov for at vurdere, om den sygemeldte er berettiget til det her ressourceforløb, fleksjob eller førtidspension. Og der bliver så spurgt, jamen hvad skal der til for det? Og det vil jeg sige, som der står heroppe, det kræver en helhedsvurdering, tænker jeg, eller i hvert fald den skal være konkret og individuel. Og jeg vil i den grad anbefale en helhedsvurdering. I det hele taget, så synes jeg, det er som om, at helhedsvurderingerne, gudskelov, fylder lidt mere, end de har gjort, men det fører for vidt at komme ind på det, hvorfor jeg siger det lige her og nu i hvert fald. Så hvis man i kommunen, altså fordi det siger, skal man have påbegyndt, ud fra sådan en analogi til ressourceforløbssager, eller ressourceprofilerne, skal man have påbegyndt rehabiliteringsplanens forberedende del, før man beslutter det? Nej, det må man selv om. Hvis man synes, man bedst kan vurdere sagen, når der ligger sådan en, så gør man det. Men jeg vil da sige, jeg ser der sager, hvor jeg tænker, hold nu op, denne her sag, det ligner et omvandrende ressourceforløb, eller hvad man nu kunne finde på at sige om det. Så der knytter sig ikke nogen formelle krav til sagsbehandling, andet end at man skal kunne læse i sagen, at der på baggrund af en konkret og individuel og forhåbentlig veloplyst sag er foretaget en konkret og individuel vurdering af, at der er behov for det her, hvad det nu kan være. Så det er noget, kommunen vurderer, og det gør det faktisk en lille smule retsusikkert for borgerne. Så respekt for, at det altså er en beslutning, der skal træffes. På det tidspunkt er det jo stadig ikke en afgørelse, men en beslutning. Ja. Så nu har vi i hvert fald den afgørelse. Så er der en afgørelse, jeg vil tillade mig at nævne, på trods af, at den ligger, jeg skal lige kigge på tiden. Det ser smukt ud. Afgørelse 35.15. Det er jo skønt, når en afgørelse fra Ankestyrelsen simpelthen gør en glad. Og måske er jeg bare nem at glæde, det ved jeg ikke. Jeg synes, det her det er en suveræn afgørelse. Og jeg synes, at det er skønt, at den er kommet, fordi indimellem så hører man meget jammer, eller ulykke, han har sagt, omkring det her med fastholdelsesfleksjobbene. I er sikkert med på, at man kan få et fastholdelsesfleksjob, hvis der har været en arbejdsgiver, som i mindst 12 måneder har arbejdet på at fastholde vedkommende udmærkede medarbejdere, borgere, i ordinær ustøttet beskæftigelse. I er formentlig lige så meget med på, at der er undtagelsesbestemmelsen til, at hvis vedkommende er ramt at have været udsat for, som der står, akut skade eller akut sygdom, så kan der undtagelsesvis, nu bliver man helt nervøs, etableres et fastholdelsesfleksjob, uanset man ikke kan dokumentere den her 12 måneders indsats. Allerede da man skrev den bekendtgørelses vejledning, som man har skrevet nu om fleksjob, kunne man jo se, at de skriver akut opstået skade eller sygdom,
på tværs af alt, hvad der står i lovforslaget, også gælder alvorlig og fremadskridende sygdom. Hurra! Hurra for det! Fordi det vil simpelthen ellers diskvalificere en hel masse mennesker, som faktisk vil have meget, meget, meget svært ved at få beskæftigelse til andet sted, fra at få et fastholdelsesfleksjob. Det kræver er, at det ikke har været muligt, altså at sygdommen udvikler sig sådan, at det faktisk ikke er muligt at lave en fastholdende indsats først. Og i det her tilfælde er det en borger, der har Parkinsons sygdom. Og det, der står her ved akut skade eller sygdom, kan kommunen dog kun bevilge fastholdelsesfleksjobbet, hvis man vurderer, at det er åbenbart formålsløst at gennemføre foranstaltninger med henblik på job efter overenskomstens sociale kapitler eller på særlige vilkår. Så her går de faktisk så langt, så de flytter det der fokus væk fra det akutte og siger, hvis den kommunale vurdering er, og det er undtagelser til hovedreglen, at det ville være åbenbart formålsløst overhovedet at tænke i 12 måneders indsats, så kan man dispensere. Og så kan jeg ligefrem mærke, hvordan jeg gennemsyrer til glæde, fordi der er altså nogle mennesker, der bliver reddet af det her. Men det er sindssygt vigtigt, at man ude i praksis ikke forfalder til standardformuleringer som ud fra en konkret og individuel vurdering, tænker vi, at det kan sandelig ikke lade sig gøre. Ja tak, der skal nogle grundige vurderinger med skarpe præmisser for, hvorfor kommer man frem til resultatet. Så er det til gengæld også muligt at fravige hovedreglen. Hurra! Ja, jeg sidder her og glæder mig. Jeg sidder og griner. Det må hun også gerne. Yep. Simpelthen. Så har jeg valgt som det sidste i den her lille opdatering, eller hvad vi skal kalde det, lige at forholde mig til den nyeste afgørelse på pensionsområdet. Og det er med udgangspunkt i, at det er de unge, vi kigger på, stykke 2. Det er de her, der er i alderen fra 18 til 69. Det er når selv bliver ældre, så synes jeg bare, at de ældre bliver yngre. Røven, selvfølgelig 18 til 39 år, kan tilkendes førtidspension, hvis det er dokumenteret, eller på grund af særlige forhold er helt åbenbart, at arbejdsevnen ikke kan forbedres. Så det vi skal kigge på nu, det er, hvornår skal det være dokumenteret, hvornår er det dokumenteret, eller hvornår er det på grund af særlige forhold helt åbenbart, at arbejdsevnen ikke kan forbedres. Så denne afgørelse, vi skal kigge på nu, er faktisk et supplement til den afgørelse, der hed afgørelse 64 fra 14, om det unge menneske, som havde meget skidt, kunne man sige. Der var alle mulige konkurrerende lidelser, og virkelig lavt funktionsniveau. Så det er sådan, den skal læses. Her kommer de så med en hel masse, hvis det er dokumenteret eller på grund af særlige forhold. Det gider vi ikke, det er lige det, vi har været inde på. Og så skriver de bare, for alle er opmærksomme på det, det afhænger af en konkret vurdering, om det er helt åbenbart formålsløst at forsøge at udvikle arbejdsevnen. Og så må man slutte modsætningsvis, hvis det ikke er tilfældet, at det er det, så skal man jo have dokumenteret det. Og det vil sige, så skal der jo ske almindelig afprøvende indsats, eller ualmindelig afprøvende indsats, eller hvad man nu kan kalde det. Og i det her tilfælde, hvor en 18-årig borger er mentalt retarderet i spændet, jeg er nødt til at læse op, fra lettere grad til middelsvær grad, vurderer styrelsen konkret, at det ikke på tidspunktet for afgørelsen var dokumenteret, og der var heller ikke særlige forhold, der gjorde, at det var helt åbenbart, at arbejdsevnen ikke kunne forbedres. Og så skriver de, at man kunne ikke ud fra de lægelige oplysninger alene vurdere, at det ikke var muligt. Var det ikke muligt at vurdere, om borgerens funktionsniveau var så nedsat, at det var udelukket, at vedkommende kunne blive selvforsørgende i en eller anden grad. Eventuelt i fleksjob.
Så det tyder på, at denne her sag har været forelagt. Man har tænkt, her har vi glimrende sundhedsfaglig dokumentation for retardering i spændet lettere til middelsvær grad, så tænker man, for det beskrevet, så er det vel i orden. Oh no! Har adskiller sagen sig fra, afgørelse 64 i 14. I det her, der har man altså lagt vægt til, det er ikke nok. Man kunne ikke konstatere, ud fra de lægelige oplysninger alene, at funktionsevnen var nedsat. Ja, det var den der. Og så vurderede man, at der var behov for en yderligere, og så kommer det, længerevarende afklaring med henblik på udvikling af borgerens arbejdsevne. Og læg lige mærke til, de bruger det frække ord. Har I set det? De skriver afklaring af arbejdsevne. Det troede jeg altså var dødt med med førtidspensionsreformen. Det er nu meget godt, fordi det er vel også det, vi andre går og taler, eller kalder det. Man lægger vægt på, at borgeren var mentalt retarderet, ja, det her spænd, at man havde indlæringsvanskeligheder, forsinket i sin udvikling, beskrevet som en dreng med gode sociale kompetencer, og der var ikke særlige psykiske problemer. Og det var der altså, ud over alt muligt andet, i den der afgørelse 68 i 14, undskyld. Der var så mange udfordringer og vanskeligheder, så det var helt forfærdeligt. Man lagde vægt på, at borgeren i sine sproglige og kommunikative kompetencer klarer sig godt ved almindelig daglig tale, og han i dagligdags situationer havde et næsten aldersvarende ordforråd, eller oplyste, at han havde gode faglige muligheder, men at han ikke brugte dem optimalt. Han kunne læse på 3. klasses niveau, både skøn og faglitteratur. Undskyld, jeg tænker, hvor meget faglitteratur er skrevet på 3. klasses niveau, men det skal de nok ikke gå op i. Det fremgik dog også, at han havde problemer med at fokusere, fastholde og dele sin opmærksomhed. Hukommelsesproblemer bliver let afledt. Han havde simpelthen brug for guidning, så der er jo altså en ret markant nedsættelse af hans funktionsevne. Dygtig til IT og hurtig til at læse nye programmer. Så lægger man vægt på, at han kunne transportere sig selv med bus og tog. Han var god til deltager i madlavning, det tyder på, som om han også får guidning der. Glad for et pedelarbejde på skolen og interesse for mekanikerområdet. Og så var han i gang med et 3-årigt STU, og der var grund til at tro, at der var det var muligt med en vis videreudvikling, blandt andet gennem STU-forløbet. Ja. Og så refererer man her til den her afgørelse 68 i 14, hvor man træffer en afgørelse om førtidspension, og at forskellen er, at borgeren i denne sag ikke har psykiske problemer, vedkommende har kompetencer, og væsentligt bedre fungerende fagligt eller socialt. Så jeg tænker, hvis man har sager om unge, som har rigtig, rigtig markante udfordringer, så kan man jo simpelthen sætte sig op og lægge den ene afgørelse og den anden afgørelse, og så sige, hvor er man i forhold til de to. Jeg synes faktisk, det er ret interessant. Yep. Og det var sådan set, hvad jeg havde, så vi skal ikke skilles endnu, men jeg vil sige. Det var, hvad jeg havde. Så er det da et spørgsmål, om I var så søvndysende, så I helt er faldet i søvn. Eller, hvad hedder det? Jeg synes jo, det er enormt spændende. Eller I har nogle spørgsmål, eller nogle kommentarer, eller et eller andet, vi burde have været inde på, som vi ikke har været inde på. Så skal I bare være venlige at skrive det. Jeg kan se, der er en, der skriver. Det er altid så spændende, hvad det er, der kommer. I har ingen spørgsmål, og vi sender slides. Ja, det kan du tro. Er det ikke det? I får både slides og linket til filmen, hvis nogen kunne gerne ville se den. Så det kan du tro, I får slidesene. Hvad siger du, Ea? Har du noget? Nej, heller ikke umiddelbart, og tak for ny viden. Og så synes jeg bare, at vi skal aftale, at får I nogle spørgsmål eller kommentarer eller et eller andet efterfølgende, så skriver I bare til mig. Men Elvira skal nok sørge for, at I får materiale. Ja,
Så vil jeg da bare sige tak, fordi I kommer med så må sige, og kan I have det rigtig, rigtig godt, og tak for, tak for i dag, og forhåbentligvis på gensyn. Hej, ha' det rigtig godt.